fejl, og ikke Mette Mikkelsen var lidt langsommere. Det er Mette Mikkelsen 3'er lige nu. Og her med i år 17 år gammel er hun den DP med Rune Troelsen her med Kylka. Vi er i gang med hendes første derbyklasse nogensinde. Jeg mener det. Fejlfri i Egnergraven. Den fin holdning ned bakke her mod Sandet. Her kommer tæt på Bjørn. Og stadigvæk Ja, så pludselig de kommer i godt tempo rundt. Ud her banen i 95 sekunder. Tidsgrænsen ser ud til at blive noget problem, men det er heller ikke hurtigt nok. Hun er fejlfri ude i skoven. Men det er selvfølgelig hurtigt nok, hvis hun holder sig på de 4, hun er på lige nu. På vej til det bedste resultat, hvor vi får hende op på den store bold. Altså bedst lige nu med 2 fejl, også hos Christmann, så er det simpelthen ude med 8 fejl. Der er 2'er. Ligesom Mette Mikkelsen, han er 3'er med 8. Stærkt ned af bakken her. Med 4 fejl på planken. Og det betyder altså, at der er lidt med tid nu, eller de 2 andre med. Stadig hurtigere i skoven med det Mikkelsen, men langsommere. Ude af alternativet. Udrede jo 147,46 sekunder, så den er løbet væk. Den tid er altså noget tredje bedste tid lige nu. Skal stå 173,4, det gør over tredje bedste tid.